Thomas laver bål. Thomas laver meget bål. Ej, skat. Ej, for satan, mand. Skat, for helvede, hvad laver du, mand? Der kunne sgu da ild i hækken. Nej. Det er en mexicansk... Ej, prøv lige at se, det ryger ud. Vil du ikke godt være sød, skat? Det synes jeg er overdrevet. Nej, det er ikke fedt. Sidste aften, vores sommerferie. Vi laver vi et bål. Vi har lige været over på Ismanden, som vi har været alle 21 dage. Ikke også, skat? Store is. Og nu skal vi have Irish Coffee, ikke også, skat? Ja, nemlig ja. Ja, nemlig ja. Det skal vi nemlig. Det er hyggeligt. Nu kan det være, der kommer ild helt op af skovsneen. Det er jo klart, der har jo. Ej, det er altså for vildt, skat. Ej, skal du prøve at bøje alt det der ind på en gang? Jo, vi brænder det helt af. Ja, men kan du ikke lige gøre det sådan stille og roligt? Det er grænt. Det er dejligt. Ja, jeg filmer dig, skat. Bare roligt. Du går godt lide det. Jeg klar, hvor meget du bruger, hvor meget data du bruger på det der. Data? Ja. Nej, jeg gør det. Jeg stopper også nu.